Ja, jeg hedder Mads, og jeg spiller trommer, og det er sådan set det, som jeg drømmer at leve af. Spille med mit band. Jeg lader som om, jeg tit er den ærlige type, som altid siger de ærlige ting, men det gør jeg ikke altid, selvom jeg gerne vil være det, så jeg kan ikke skylde nogle ting alligevel. Jeg frygter at være ensom, og jeg frygter at kede mig. Det er de værste ting, som jeg ved. Og det har jeg tit været meget ked af. Begge dage. Jeg synes, jeg er god til at lytte, og jeg synes, jeg er god til at være ambitiøs med de ting, som jeg gerne vil. Og gå efter det. Og jeg er ikke så bange for, altså der er mange, der siger til mig, at om jeg ikke er bange for, at det ikke lykkes med at spille musik og sådan nogle ting der. Om jeg ikke skal have en uddannelse, men skal jeg ikke. Spille trommer. Jeg er nervøs. Ja, min svaghed. Jeg er nervøs og til tider for perfektionistisk med ting. Det er også især, når vi laver musik i bandet, så går jeg lidt for meget op i små ting, synes jeg. Og så er jeg utålmodig. Jeg vil gerne bidrage med ærlighed, kærlighed og positivitet og noget god musik.